Han havde sit eget firma en overgang, og vi har kørt med ham til nytårsfester. I forvejen. De andre er kommet. Hvad så, Per Olsen? Er du glad for, jamen det er video, er du glad for, at vi kommer og besøgte dig? Jo, godt. Og det var 80, ikke? Jo. Godt. Ja, nu gider jeg sgu ikke filme jer to mere. I gør ikke, I står bare stille. Det er jo noget aktivt. Ligesom mig, jeg står sådan lidt hjemme. Kan der ikke lige blive stukket af nogle vips eller et eller andet, så vi får noget underholdning? Det har jeg blevet rigeligt 2 gange, du. Hvad fanden er det for nogle kræ? Ja, først i ryggen, og så i fingeren. Jeg havde ikke en under brillen lige før, men det var helt panisk. Ja, men vi er jo bare kommet i den klub. Jamen, jeg ved det.